Snestorm, en julekalender på 24 afsnit af Martha Skov. Det her er 5. december, 5. afsnit. Solen var kun lige stået op. Maja lå på tæpperne på gulvet, men hun kunne ikke falde i søvn. Hun var vågnet fra en drøm, som hun ikke kunne huske. Hver gang hun prøvede at huske, hvad den havde handlet om, fik hun en skarp smerte i tændingerne. En mumlen og en top pjusket hår, der flyttede på sig, mindede Maja om, at hun ikke var alene. Alion havde snakket vrøvlesprog i søvne, siden hun var vågnet. Der var noget ved Alion, hun ikke helt kunne placere. En følelse, der gik helt ind til knoglen. Maja rystede på hovedet af sig selv og satte sig op. Forsigtigt lå hun tæppet glide ned på gulvet og listede lydløst hen til døren. Der stod nogle kurve med frø, som Alion ikke havde lagt på plads imellem Maja og døren. Dem var hun selvfølgelig lige ved at falde over. Fægtende efter balancen stod hun på et ben i flere minutter og stirrede på Alion. Han grøntede og mumlede nogle uforståelige ord, men åbnede ikke øjnene. Maja åndede lettet op og trak det andet ben over kurven. I en sidste indskydelse greb hun Alions jakke og trak den på, imens hun gik ud gennem døren. Hun kunne ikke huske, om hun var en god person, og den store læderjakke ville hjælpe en hel del på kulden. Maja var i vildrede om, hvorfor hun ikke ville blive sammen med Alion. Men hun havde følt en så stor ubehag ved tanken ved at være der i mere tid, at hun havde været nødt til det. Hun huskede sig selv på sit løfte dagen inden. Hendes træ ventede på hende. Hun trådte ned i sneen og så sig en enkelt gang over skulderen. Hytten var lavet ud af træer, voksede så tæt, at der ikke var den mindste sprække. Træerne stoppede ikke så højt oppe, og skrånede ind i midten, hvor de mødtes. Orange og røde blade dækkede hele taget med enkelte gule blade imellem sig. Maja var sikker på, at selv det største vindstød ikke ville kunne blæse bladene væk. Så fortsatte hun fremad. Jakken varmede, men tanken bed i hendes samvittighed. Hun prøvede at ryste af sig, i stedet tænke på det mere nærliggende. Hvor skulle hun gå hen? Hvor kunne hendes træ være? Tanken rumsterede og erstattede samvittighedskvalerne. For en gang skyld var luften helt vildt stille. Sneen glimtede i solen, og grantræerne havde fået drysset sne fint ud over sig. Efter lidt tid fandt hun ud af, hvorfor vinden var så stille. Hele vejen ved siden af hende var der en enorm klippevæg. I den høje klippe var der en grotte, som Maja fik øje på, og dermed resten af klippen. Ved siden af grotten var der et enormt grantræ. Først troede Maja, at det var dækket af sne, men så kiggede hun nærmere og så, at det var grantets farve. Et hvidt grantræ. Minderne væltede over Maja som et vandfald, og hun tog sig til hovedet. Hun var faldet op på et stengulv, før hun var ind hos Alion. Det var det sidste, hun huskede, før hun var hos ham. Men før det, øjenbrynene trak sig sammen, da hun prøvede at huske. En bunke grænte faldt ned over hende. Næppe havde hun husket mindet, før hun styrtede hen til træet. Hun kravlede helt ind til stammen, der var underligt varm, og børstede noget af sneen væk. Kort tid efter havde hun fundet den store bunke grænt, hun havde sovet på en enkelt nat. Der var faldet ny sne, så Maja kunne ikke finde forårsporene fra, da hun var løbet efter Alion. Maja kastede et sidste blik på træet, før hun gik ind i grotten. Det store grantræ og hendes eget træ måtte hun tænke over næste dag. Inde i grotten var der et fugtigt klima. Stalaktitter og stalagmitter klædte loftet og gulvet. Nogle var der endda vokset sammen. Maja gik ud til træet igen for at hente grænet, og fandt til sin forbarelse en lille pakke ovenpå. Grænet kom op i hendes farm med den lille røde pakke ovenpå, og båret ind i grotten. Den lille pakke var lige ved at blæse af, men Maja fik klaret den ind i grotten. Så snart hun havde lagt grænet ned, satte hun sig på det og studerede den lille pakke. Den var pakket ind i røde, visne blade og bundet med sejlgarn. Maja kunne næsten ikke vente og skyndte sig at binde den op. Udtrillede nødder og lidt tørret frugt og kolde, ristede kastanjer. Mad åbenbart. Lidt forundret lagde hun det ned på grænet og lænede sig tilbage af den kolde, fugtige grottevæg. Vinden virvlede sneen rundt udenfor, og den blev hele tiden kraftigere og kraftigere. Kun lidt tid efter noget sat sig sådan, lød der en pive ved hendes hofte. Noget blødt stødte ind i hende. Hun så ned og blinkede overrasket. Det var et lille væsen med lange pigge og en lille snude. Noget fjern sagde til Maja, at det var en unge, og pludselig dukkede et ord op. Pindsvin. Som om det ene minde havde været på bunden af en stor stak med alt muligt andet, væltede det hele over hende. En dame med langt hvidt hår, der så på Maja. Hun ærede Maja blidt over hovedet for at blive erstattet med et nyt billede. En dreng med kort brunt hår, som Maja straks genkendte som Alion. Men han havde ikke sit orange og røde tøj på. Også den måde, han så på Maja, var intet i nærheden af det venlige blik, han havde modtaget hende med for ikke så lang tid siden. Maja blinkede og undrede sig over, hvorfor alt var så sløret. Så mærkede hun det våde spor ned ad kinderne og tørrede øjnene hårdt. Hvorfor græd hun? Mindet af kvinden med det lange hvide hår dukkede op, og tårerne løb på ny. Da hun endelig fik tårerne stoppet, rettede hun sit opmærksomhed mod pindsvinet.
Hun samlede det op i sine hænder og nåede at slå hende. Hvorfor var den her? Hensvin gik jo i hi, så hvad lavede den her? Maja studerede det lille væsen, der pev og rumsterede på hendes håndflade. Den måtte være sulten. Så kom hun i tanke om maden, hun havde fundet under træet, og satte pindsvinet ned til den. Hun gravede lidt i jorden og fandt en masse biller til den. Snestormen rasede udenfor, da Maja lagde sig ned. Den sidste tanke rumsterede hendes hoved, da hun lukkede øjnene. Hvorfor var pindsvinet ikke hi? Det var så 5. december, der vil komme 19 kapitler mere. Hvis du gerne vil læse flere historier, så gå ind på marta.skov.dk.